Hvide Ruslands præsident Alexander Lukashenko står til at få mere end 80% af stemmerne ved dagens præsidentvalg i landet, der også er kendt som Europas sidste diktatur. Vi får sidste nyt fra Minsk og spørger, hvad der er tilbage af den opposition, som Lukashenko slog hårdt ned på ved sidste valg. Tysklands varemærke er grundighed, eller det var det i hvert fald indtil skandalen i Folkevognskoncernen, der ifølge vittige hoveder har vist, at når tyskerne snyder, så gør de det, ja, grundigt. Vi ser på krisen i Volkswagen, som også er en krise for Tyskland, og for troen på, at miljø- og forbrugerbeskyttelse er lige så vigtige hensyn som vækst. Velkommen til Deadline. Men vi begynder i Tyrkiet, hvor regeringen nu gør det ulovligt at vise billeder fra lørdagens blodige attentat i Ankara. Det er for eksempel disse billeder, som tyrkiske medier ikke længere må bringe, og samtidig meddeler flere bureauer, at både Twitter og Facebook er gået ned. Ingen har endnu taget skylden for terrorangrebet, der indtil videre har kostet næsten 100 menneskeliv. Tyrkiets premierminister Ahmet Davutoglu mistænker dog åbent terrorgruppen Islamisk Stat eller kurdiske grupper for at stå bag attentatet, der fandt sted under en fredsdemonstration i går. Og så til præsidentvalget i Hviderusland, hvor der aldrig har været den store spænding om udfaldet. Og ifølge de seneste telegrammer og exit polls har landets præsident gennem de sidste 21 år, Alexander Lukashenko, fået endnu en periode på posten med over 80% af stemmerne. Den 61-årige Lukashenko kaldes Europas sidste diktator og styrer Hviderusland med hård hånd. Efter sidste præsidentvalg i 2010 blev omkring 700 aktivister fængslet i forbindelse med demonstrationer efter valget. Blandt de fængslede var dengang også flere af Lukashenkos modkandidater. Det førte til, at EU indførte sanktioner mod Hviderusland. Lukashenko har dog for et par måneder siden løsladt den sidste af de fængslede, og EU skal i den kommende uge tage stilling til, om sanktionerne skal ophæves. Все, вот я вам искренне говорю, все, что Запад пожелал, все, что Запад захотел видеть в канун президентских выборов в Беларуси, признаюсь вам честно, мы сделали все. Что сделали, вы не хуже меня знаете. Поэтому если у Запада есть стремление установить с нами отношения, никто и ничто, отвечаю на вашу вторую часть вопроса, никто и ничто помешать не может. Og så kan jeg sige god aften til DR Nyheders Mathilde Kimer, der er med os direkte fra Minsk. Vi ser her i klippet, at Lukashenko ser frem til, at Europa letter de sanktioner, som altså blev indført, efter at han slog rigtig hårdt ned på demonstranter ved sidste valg. Der ser meget fredelig ud bag dig lige nu, men hvor spændt er situationen på gaderne efter valget her i dag? Den var spændt i et par få timer, da 50, måske maksimalt 100 demonstranter, de valgte at mødes faktisk på den plads, vi kan se lige bagved os. Og det vidste de jo godt, at det var fuldstændig ikke sanktioneret. Flere gange i løbet af deres protest, der kom sådan en højtalerbil forbi og advarede dem om, at hvis de ikke frivilligt gik, så ville de blive fjernet med magt. Og på et tidspunkt begynder de at marchere, og der tror jeg, at de fleste af os, der var med, vi troede, at politiet ville gribe ind. Men de fik lov til at marchere hele vejen ned til parlamentsbygningen, det sted, hvor de voldelige anholdelser var for 5 år siden. Og der fik de faktisk lov til at stå, og de sang blandt andet nationalsange, og jeg tror egentlig ikke rigtigt, de vidste, hvad de skulle gøre, hverken med sig selv eller hinanden. Og en enkelt blev anholdt af en virkelig høflig politibetjent. Jeg tror aldrig, jeg har set et scenarie, som det udspillede sig her i Hviderusland. Det var ganske normalt, og som Lukashenko selv sagde, helt i overensstemmelse med det, som Vesten gerne vil se. Ja, ifølge de nyheder, vi får i aften, baseret på exit polls, så har præsidenten altså næsten, som han plejer, fået mere end 80% af stemmerne. Hvor tæt er vi på et valgresultat, og ja, er der grund til at tro på det? Man kan sige, tidligere på dagen, der meldte Lukashenko ud, at når man er en stærk præsident, som nyder sit folks støtte, som jeg, altså som han, så vil man få omkring de her 80%, og det var der i hvert fald mange i oppositionen, som tolkede som hans direkte ordre til den centrale valgkomité om at ramme lige der omkring. Exitposten viser så også et sted mellem 80% og 83%, og jeg har svært ved at forestille mig, at det endelige resultat kommer til at divergere ret meget fra det.
Nu nævnte jeg i mit oplæg, at nogle af oppositionens sådan helt markante politikere, de har sådan set siddet i fængsel det meste af den forgangne præsidentperiode. Hvad er der tilbage af den opposition, som altså tørnede så hårdt sammen med Lukasjenko og hans styrker sidste gang? Jamen, det siger jo ret godt, hvordan målestoksforholdet er, at der måske var 50 demonstranter her i aften, og da for 5 år siden det samme forløb, der var de 50.000. Oppositionen er meget, meget svag og meget lille. Der er et par af de præsidentkandidater, som stillede op mod Lukasjenko i 2010, som stadigvæk forsøger at udgøre en eller anden form for opposition. Men de har jo ikke haft mulighed for at stille op i det her valg, og det de sagde i går, da de holdt en anden uge sanktioneret eller ikke sanktioneret protest her i byen, det var, at de var nødt til at se længere frem, altså måske se frem mod det næste præsidentvalg, for der var ingenting at gøre lige nu. Vinduet var lukket. Ja, 80% eller ej. Der er meget få, der betvivler, at Lukasjenko faktisk har støtte fra en stor del af befolkningen. Den her gang så gik han til valg på sloganet for det uafhængige Hvideruslands fremtid. Hvad er det sådan helt kort til sidst, at folk godt kan lide ved den linje, han står for? Jeg tror, hvis vi lige kigger på sloganet, så er det en kurs, han har været nødt til at vælge i en periode, hvor Hviderusland jo har kigget meget mod Ukraine og været nervøs for, om man skulle lide samme skæbne. Derfor har der været sådan en blød nationalistisk kurs, hvor man også gjorde opmærksom på, at man jo ikke var interesseret i at blive domineret og styret af Rusland. Så der tror jeg, at man ser et af Lukasjenkos mange akrobatiske færdigheder i at forsøge at svinge sig sådan rent populistisk mellem Rusland og EU. Nu er han så i en fase, kan man sige, hvor han er nødt til eller har lyst til at opføre sig pænt for at servicere EU. Det kan ændre sig, når han har brug for, at det skal være Rusland. På den måde har han i alle sine indtil nu 21 år formået at ride på den hest, der passer bedst til lejligheden. Mathilde Kimmer, tusind tak for hjælpen. Og så god aften her i studiet til Anne Haubæk. Du er vært på P1-programmet Europa lige nu, og så har du lige været en tur i Hviderusland for at lave udsendelsen Hverdag i diktaturet, og der har du talt med en masse hviderussere om deres forventninger til fremtiden og deres dagligdag og hvad de synes om politik. Du har været der i optakten til det her valg, ja. Valgkampen. Hvad så du til den? Valgkampen i gåseøjne, tror jeg, man skal sige. Der var siger og skriver en valgplakat i Minsk, som jeg så, som var et billede af det hvide Rusland som land, og med de røde-grønne farver, som er det hvide russiske flag. Og der stod 11. oktober om, at man skulle gå hen og stemme. Og det var faktisk det eneste. Det var nærmest sådan oplysningen til borgerne om samfundet hvide russerne, om at de skulle gå hen og stemme. Det var det eneste valgplakat, der overhovedet var i byen. Og jeg vil sige, jeg så efter at have træsket byen tynd en uge, kun også en lille interaktiv ting. Det var en mand, der stod med et campingbord med en boks på, hvor man kunne skrive en seddel til præsidenten, hvis man havde noget præsident, man gerne ville have, præsidenten skulle vide, så var det det. Men der var ikke engang billeder af Lukasjenko eller nogen af de tre andre, som har konkurreret med ham. Det var ikke et synligt bybillede. Nej, og jeg har læst, at præsidenten selv har jo ikke stillet op i debatter med modkandidater. Han har egentlig bare sådan holdt sig til business as usual. Der er nogen i reportager fra Hviderusland, som siger, at vælgerne er blevet apatiske, jo blandt andet fordi det er en mand, der holder godt på magten, Lukasjenko her. Hvad siger du til det? Altså, det var ikke mit indtryk på den måde. Altså, jeg tror, der er ikke nogen, der tror, at de vil få en samfundsomvæltning den her gang, som Mathilde Kim også siger. Altså, på den måde er der måske en politisk apati, fordi oppositionen, som sidste gang var væsentligt stærkere, er blevet undermineret i de 5 år, der er gået. Men jeg har oplevet, altså alle de mennesker, vi talte med i den uge, handlede det om at prøve at portrættere hverdagsliv i et land, som er så lukket for os. Og der oplevede jeg, at de var alle sammen meget engagerede og havde holdninger til, hvordan deres samfund skal skrues sammen. Men det var ikke sådan en direkte kritik af styreformen, måske mere deres livsformer. Altså, hvad ønsker man sig af samfundet? Hvad skal et samfund levere? Og sådan. Så masser af engagement, men måske en adrolig vurdering af, hvilke resultater man kan nå på kort sigt i hvert fald. Det kan vi måske vende tilbage til. Jeg vil lige vise dig nogle billeder, som vi fandt her fra sensommeren, hvor Lukasjenko, han er ude og hjælpe til ved sensommerens kartoffelhøst. Ja, altså, det er jo en fantastisk iscenesættelse her af manden. Når du taler med hviderussere om
Lukashenko. Hvad er han så for en figur i deres bevidsthed? Nu talte Mathilde Kimmer lidt om, hvordan han appellerer til, ja, nogle gange til Rusland og nogle gange til EU, men hvordan taler folk om ham? Altså, han optræder jo meget som en faderfigur i de billeder, du viser her. Der går han også med sin søn alene, det er jo, og samler kartofler op. Han alene også med ved stemmelokalet. Han er med rigtig mange steder. Han har også været med ved FN i New York og andre steder. Så på den måde optræder han som lidt en faderfigur for nogen, ikke? Men for rigtig mange andre virker han også lidt komisk i det her. Altså, der var mange, som vi talte med, som gjorde grin med ham faktisk, og mange, der også bare omtaler ham som ham. Ikke engang siger hans navn, men kun omtaler ham som ham. Så jeg tror, det er sådan lidt blandet, følelse folk har for det, men han er der jo, og det er det uomgængelige for dem. Ja, du har også haft mulighed for at møde Lukashenkos eneste sådan reelle, seriøse modkandidat her ved valget, Tatjana Korotkovic. Lad os lige se et klip med, hvad hun har sagt her før valget. Я насупра своего имя и прозвища поставила знак перемоги. Сегодня часто запытываются, что мы, я, вы, Татьяна Кракевича, что наша команда думает про наш шанец перемогчи. Я хочу сказать вельми просто. Это двухзначная личба и перемога. И другие ту. Сегодня... Отбывается, что это будет залежить от того, насколько сумленно подлишить. Але я все ж таки упевнена, что у нас на первой шмат прац. Er optimistisk, men der er jo selvfølgelig også noget med optælling, og nu ved vi ikke, hvor stærkt oppositionen står her ved valget. Hvad var dit indtryk af Korotkovic? Jamen, det var lige præcis det, hun siger, der ligger rigtig meget arbejde foran os. Altså, hun nærede overhovedet ikke nogen illusioner om, at hun skulle få noget specielt stort og godt valg den her gang. Det var meget tydeligt, og hun repræsenterer sådan set heller ikke den gamle opposition. Men det, hun sagde, det var, at hun havde mulighed for, fordi hun har fået lov at føre den her valgkamp, og i talesæt nogle ting. Og så hun havde faktisk to mærkesager, nemlig den ene, at en præsident skal altså kun have lov at sidde i to perioder, og ikke i 21 år, og nu bliver det 26 år, som Lukashenko har gjort. Og så ønsker hun også nogle flere direkte valg til nogle af de poster, fordi det, han har gjort, det er, at han har skabt en vertikal magtstruktur, hvor han udnævner borgmestre og folk hele vejen ned gennem systemet. Det er jo også derfor, han sidder så hårdt på magten. Og der ønsker hun at sige, jamen altså ude omkring i kommunerne, der skal borgeren have lov at vælge deres borgmester egne. Og det var de to sager, som hun nævnte over for os, som var hendes mærkesager. Så hun er egentlig en meget god eksponent for det, Mathilde Kimmer også talte om, at oppositionen måske lidt satser på de små skridts strategi her. Ja, men du har jo så også mødt repræsentanter for den der opposition, som måske krævede systemskifte i langt højere grad, og som har siddet i fængsel. De nåede også lige at føre lidt valgkamp. Hvad var det, du bevidnede? Det var meget, meget lidt, men Statkevich, som er den sidste, som blev løsladt her, som faktisk har siddet 5 år i fængsel for at være politisk aktiv ved det sidste valg, der overværede vi et lille valgmøde, han holdt, og der var et par hundrede mennesker, vil jeg tro, hvor mange var journalister. Og der stod, han stod og talte i mikrofon, og stod en politimand ved siden af ham med stor kasket og uniform, og en blok og en rød pen, og skrev op, hvad han sagde, mens han holdt den tale. Og det siger jo noget meget godt om, altså egentlig var det jo absurd, de kunne jo bare have optaget en film med ham, hvis det var, systemet ville overvåge, hvad han sagde. Men det var jo en måde at lave en magtdemonstration på, som var meget synlig, nemlig vi overvåger dig, vi holder øje med dig. Men han blev så også løsladt så sent, at han ikke havde mulighed for at samle de 100.000 stemmer, der skulle til for, at han kunne have stillet op igen. Lad os lige runde af med at tale om det her med, hvordan Hviderusland placerer sig i forhold til øst og vest. Det er jo en af de ting, som du sammen med kollega Britta Kvist fra P1's Orientering undersøgte, da I var i Hviderusland og lavede den her reportage hverdag i diktatur. Der spurgte I folk, hvor de gerne ser Ukraine placeret sådan, på den her skala mellem EU og Moskva. Hvad er det typisk for en svar, I får? Ja, det var faktisk ikke et entydigt typisk svar. Det var egentlig lidt begge dele, og det galt både unge og gamle. Altså, nogen føler en meget stærk tilknytning til Rusland. Man deler jo historien med Rusland, også mens andre
var bange for, at Rusland ville komme til at fylde for meget og hellere drømmer om en tættere tilknytning til EU. Men det har også rigtig meget at gøre med, at sporene fra, hvad der er sket i Ukraine de seneste år, skræmmer utrolig mange mennesker. Altså, kan det ske igen her? Og det er jo... Ja, det var i hvert fald mange, der var meget bekymrede for. Så hellere blive stående der, hvor man står. Lidt midt i, og det var også det, Mathilde Kimmer sagde, altså, at Lukashenko har lidt brug for at være gode venner med Putin, blandt andet økonomiske årsager, men har jo også brug for at være gode venner med EU. Ja, og lad os lige runde dem ultrakort til sidst. Ja. EU skal jo så nu, hvis det fredelige efterspil på valget, det holder måske lette sanktionerne. Mm. Hvor nem en beslutning er det for EU-landene? Altså, det er selvfølgelig svært for EU-landene, fordi sanktionerne blev indført på grund af de fængslinger her. Nu har han så løsladt fængsling, de har fængslet oppositionspolitikere, og det må man jo så ligesom anerkende fra EU's side. Omvendt kan det meget hurtigt blive tolket sådan, at EU giver Lukashenko et blåstempel, og det er det dilemma, man formentlig bliver en del af sanktionerne løftet i næste uge. Vi får se, hvordan de takler det i EU. Anne Harbrick, tusind tak. Velkommen. Clear about this. Our company was dishonest, and in my German words, we have totally screwed up. Nej, han sagde ikke scheisse Folkevognskoncernens amerikanske topchef, men det var det, han mente. Og undskyldningen er den her weekend blevet gentaget, også i de danske aviser med store opslag. Det er bare den sidste udvikling i sagen om Volkswagens brug af snydesoftware i 11 millioner biler, eller det, der er blevet kaldt en af de helt store skandaler om miljøsvindel. Sagen har medført, at Volkswagens koncernchef er gået af og er blevet afløst af Mathias Müller, der kom fra et topjob hos Porsche. Müller er kendt af, at motorstyringsmodulerne i millioner af dieselmotorer er blevet programmeret, så bilerne kunne leve op til alle miljøkrav og grænseværdier, når de testes af myndighederne. Men i den daglige brug har bilerne udledt op til 40 gange så mange skadelige stoffer som tilladt. Alene i Danmark omfatter svindlen 91.000 biler. Volkswagen er en af verdens største bilproducenter og en af Tysklands allerstørste arbejdsgivere. Mere end 270.000 arbejder for firmaet. Sidste år omsatte selskabet for 1,5 billioner kroner. Her i torsdags var der så razzia i Wolfsburg, hvor Volkswagen har hovedsæde, og anklageren sagde efterfølgende sådan her. Und was wir damit im Rahmen unserer Ermittlungstätigkeit versucht haben, ist Beweismittel zu erlangen, die uns Aufschluss darüber geben können, ad 1 über Art und Grund der Manipulation dieser Abgaswerte durch Software. Natürlich auch durch die Personen, die dahinter stehen und die Verantwortung für diese Handlungen tragen, die Straftatbestände natürlich erfüllen können. Ja, så velkommen til to, der følger den her sag indgående. Berlingskes erhvervsredaktør Peter Subli Benson. Du har jo tidligere arbejdet i Tyskland og har derfor også et kendskab til tysk erhvervsliv. Og også velkommen til herboende tysk korrespondent Clemens Bomsdorf. Du har tidligere arbejdet for den amerikanske avis The Wall Street Journal. Nu arbejder du for flere britiske og tyske medier. Peter Subli Benson, der er nok mange, der spørger sig selv, hvordan kunne det her ske? Og lad mig spørge dig, hvordan kunne det her ske lige netop i EU, som i hvert fald er kendt for i sin selvforståelse, tager miljø- og forbrugerbeskyttelse meget alvorligt? Jeg tror, vi skal tage afsæt i, hvor stor en virksomhed VVR og hvor stor en branche autoindustrien er i Europa. Fordi det har alt andet lige en væsentlig betydning for, hvordan du også bliver håndteret af myndighederne. For vi har simpelthen, i Tyskland har man behov for et meget, meget stærkt VV, og Europa har behov for en stærk autoindustri. Og det sætter altså niveauet også for, hvor hårdt du bliver gået til. Så alle er ikke lige for loven, det er sådan set det, du siger. Sværvægterne får måske særbehandling. Ja. Ja, så kunne man jo også spørge, hvordan kan det her ske netop i Tyskland, der er kendt for sin ordentlighed og grundighed? Hvad er din vurdering? Ja, det er lidt det, som du sagde tidligere også, at det har jo gjort det grundigt. Så på den måde var det noget tysk, fordi det er altså fusker med software, altså man vidste helt eksakt, hvad man laver og hvorfor. Så på den måde var det meget tysk, meget ingeniørskunst også involveret i det her. Og som Peter sagde før, altså bilindustrien er så vigtig i Tyskland, så måske politik har accepteret bare lidt for meget. De har sikkert ikke så eksplicit accepteret noget illegalt, men man var ikke hårdt nok mod den tyske bilindustri. Og det er en debat, der begynder at rulle nu, at politikerne måske også på en eller anden plan bør have røde ører her?
Ja, det er en debat, som vi har i Tyskland, og nu må man også se, at Volkswagens største enkeltaktionær, det er delstaten Niedersachsen, så politik spiller en endnu større rolle i Volkswagen-koncernen end de fleste andre, eller alle andre tyske virksomheder, må man sige. Så på den måde skulle jo politikken have mere opsyn med virksomheden, og det skulle være bedre checks and balances, men det har så ikke virket. Så der er noget lovgivning, der ikke har duet her, Peter Sufli Benson. Lad os lige blive ved det her med grundigheden. Det har du jo... Ja, jeg ved ikke, om man kan sige, at jeg lavede lidt sjov med, men du siger, jamen når tyskerne snyder, så gør de det i hvert fald grundigt, skrev du her i avisen den anden dag. Hvad er det, du mener med det? Nå, men altså, VW er en koncern, som rigtig mange har set op til. Det er en virksomhed, som er udviklet fantastisk efter 2. verdenskrig, som har kendetegnet, eller har i hvert fald været kendt for, at være uhyre grundig, have den der vanvittige høje kvalitet, og i virkeligheden være nogen, der sætter niveauet på rigtig mange måder inden for industrien. Men du siger også, det er en fejl, der er begået med åbne øjne og med bevidsthed, fuld bevidsthed? Der er alt tyder på, og også de erkendelser, vi har set fra ansatte og fra ledelsen i VW, at det her det er foregået med vidt åbne øjne. Ja. Så man må sige, synes jeg jo, at de har gjort det grundigt. Ja, Clemens Bomsdorf, du har også skrevet her i Information faktisk denne weekend, at den her sag i den grad rammer tyskerne på deres selvforståelse. Og det kan måske være svært for nogen at forstå. En virksomhed i krise, indtil videre er det jo ikke tysk erhvervsliv som sådan. Hvorfor er det noget, der rammer tyskerne helt ind i mavefornemmelsen? Altså det er fordi, altså Volkswagen, de har en reklame, som hedder Volkswagen das Auto, og man kan egentlig sige Volkswagen das Land. Altså det er bare Tyskland. Alle har en i familie, som har en Volkswagen, eller har haft en Volkswagen på et tidspunkt. Den virksomhed man relaterer til, også som har sympatiske værdier, fordi det er ikke så dyrt, den Volkswagen, det er ikke billigt, men man har råd til, i hvert fald næsten alle har råd til at bruge køberen brugt Volkswagen. Det er sådan en lille smule noget mellem måske i Danmark, Mærsk og Lego. Noget, vi er stolte af. Man er stolt af, man har den, altså i hvert fald for Lego, man har det her produkt derhjemme, og man forbinder med positive værdier, og samtidig er det kendt i hele verden. Så det er altså simpelthen noget, som tyskerne grund og dukker nakken over efter din vurdering? Ja, på en måde i hvert fald. Altså sådan som et symbol for Tyskland, og som positivt symbol for Tyskland i hvert fald. Peter Sufli Benson, hvis vi lige sådan går ind i virksomheden Volkswagen og siger, ja, hvad er det egentlig i kulturen, hvad er det i strukturen, der har kunne føre til den her type ulovligheder, det her snyd? Hvad er så dit bedste bud ud fra, hvad vi ved nu? Og vi ved jo langt fra det hele. Kogt sammen til et ord, så er det indavl. Så det er en virksomhed, som du siger, er delvis ejet af Niedersachsen. Der har du altså en stor politisk interesse. Så er det en Pitch-familie, som har været med i rigtig mange år, en Porsche-familie. Og så har du sådan en ubekendt størrelse i form af medarbejdergruppen, som er meget, meget stærk i VW-koncernen også, som har virkelig, virkelig stor magt. Så det vil sige, at der har været en selvbekræftelse af, hvem man var og hvad man ville, og man et eller andet sted, ikke direkte, men måske indirekte, passede på hinanden og dækkede over hinanden. Så på den måde, så har du skabt en virksomhed, som kunne tillade sig at være hævet over, hvad skal vi sige, den sådan helt generelle retlinethed, som vi ellers vil møde i Tyskland. Bomsdorf, i din analyse, der bringer du ordet hierarki på banen. Mm. At det her viser også, at man måske i Volkswagen, måske i tysk erhvervsliv som sådan, tager hierarki for alvorligt. Hvad er det, der ligger i det? Ja, det tror jeg nok, vi har. Så vi er jo lidt mere konservative, end man er i Skandinavien, og det viser også i virksomheder. Når vi lige hørte om Hviderusland og Lukashenko, jeg synes ikke, det er eksakt det samme i Volkswagen-koncernen, men man ser jo, det er folk, som har været i magten i 20 år eller længere. Så man ser det på den politiske bane, det er meget negativt, men også i virksomheder. Og så har vi har et problem i Tyskland med det, at det er svært, i hvert fald i store virksomheder, at åbent kritisere chefen, eller bare komme med nogen. Altså, det er jo ikke nok negativt. Alle gør fejl, og så må man bare lytte til, hvis en medarbejder siger, ej, kan vi ikke gøre det på en anden måde? Og det er nok et problem, specielt i sådan en virksomhed som Volkswagen, der man siger, nej, altså det går ikke, eller vi kan ikke gøre det på den måde. Man er ikke åben for kritik, man mener, man skal bare snakke positivt til chefen, og det synes jeg, kan man sikkert lære noget fra Sverige eller Danmark, der er meget mere åben. Ja, hvad siger du til det? Du har også arbejdet i Tyskland. Ja. På lidt mindre plan, kan man sige, men jeg mødte det jo også som dansker, så er det specielt at komme ind i selv i mindre virksomheder og opleve et hierarki, som er anderledes for. Man taler sådan set, jeg gjorde i hvert fald ikke til chefen, fordi det bliver der ikke inviteret til. Og dermed så opnår du ikke den dialog, som vi som danskere jo sætter stor pris på, og som alt andet lige er vigtigt for. Også at man opdager
sådan en fejl her, og at man tør træde frem, for eksempel hvis man nu er en tysk ingeniør i VW-koncernen, som så har lejlighed til at sige, men det tør man formentlig ikke, hvis vi skal generalisere groft. Jeg synes, vi også bare lige skal hive fast i det her med, hvad er det for en koncern VW? Det er, jo en, det er jo en virksomhed, når jeg brugte ordet indavl før, så er det jo en virksomhed, hvor den nye chef, som skal rydde op, Mathias Müller, han har været 40 år i virksomheden. Han startede som værktøjsproducent for Audi, og så har han ellers hoppet op af, har fulgt i kølvandet på den fyrede, kan man vel sige, topchef i VW, Martin Winterkorn. Så på den led, så er det altså navne og personer, som det er alt andet end et frisk pus, som kender hende. Han er det stik modsatte, synes jeg, og det, jeg har også skrevet det på et tidspunkt. Det synes jeg er noget af, af det ærgerlige set udefra, at man så ikke tager konsekvensen og tør. Men virksomheden har altså ikke ønsket det. Nej, Peter Supli-Benson, jeg skal lige have fat i det, vi var inde på før. Altså, Bomsdorf siger, at det rammer egentlig tyskerne meget bredt. Men der er jo ikke andre tyske virksomheder, der er involveret nu her. Er det også din vurdering, at det her skader egentlig også andre virksomheder, som måske står for noget helt andet, sælger noget helt andet? Altså set her fra hvor jeg nu er, så ser jeg jo Tyskland, en industrination, stor industri, tung industri, både af ingeniørkunst og ingeniørarbejde på et højt niveau. Og VW er selvfølgelig inde i hjertekuglen af, hvad man har at gøre med i tysk industri, og derfor så smitter det af, måske ikke direkte i første omgang, men et image, det har det ikke lige så godt, som vi har haft det. Clemens Bomsdorf, er du enig i det, at hvis vi siger ordentlighed, kvalitet og grundighed, så er det jo ikke kun en beskrivelse af Volkswagen, men af rigtig mange tyske virksomheder, at de i virkeligheden står for de samme værdier, eller er det en for overfladisk betragtning? Nej, det stemmer nok. Altså, det er derfor, at tyske varer er jo, samme som danske nok, lidt dyrere end mange andre. Altså, en Volkswagen er dyrere end en Toyota eller en Renault, men det kan det være, fordi det har været bedre i hvert fald. Og så er det også med de andre biler. Og så på den måde kan det sikkert smide over også måske til den der Made in Germany, at nogen måske tviler på, okay, hvis Volkswagen har fusket lidt, måske har BMW det også. Men samtidig må jeg sige, altså jeg tror nok, at Volkswagen er stadigvæk en rigtig god bil, men det er et problem, at de har fusket sig til at være endnu bedre, end de er. Ja, nu siger du Made in Germany, og det er en af de andre debatter, der kører i Tyskland, om simpelthen den der tagline Made in Germany, som har været kvalitetsstempling, at det også er troet nu af den her. Hvad kører den debat på? Hvem er det, der fører den frem? Det er selvfølgelig altså, journalister og politikere i Tyskland, som er bange for, og investorerne, som er bange for, at det kan ske. Nu var det for nylig en debat, som man begyndte, fordi var amerikanske journalister, som sagt, altså man skal ikke overdrive Volkswagens betydelse for Amerika, den er alligevel ikke så kendt, så det skal nok ikke være en så stor risiko. Og man ikke kan, skal glemme, og det synes jeg, læser man ikke så meget om i medierne, at altså GM fra USA og Toyota, de har også haft det her skandale, de har måske ikke fusket sig aktivt til det, men de har haft kæmpe problemer. Så på den måde er ikke kun, at alle andre biler er perfekt, men kun Volkswagen har nu fusket lidt. Peter Supli-Benson, hvis vi lige vender tilbage til det der med lovgivning og regulering og alle de der ting, måske nogle forbrugere tror, det er bare i orden, så vi køber bare en bil. Hvis nogen nu sidder sådan her og tænker, den her sag, den viser egentlig bare, at politiske ambitioner om forbrugerbeskyttelse og miljøhensyn, det er alligevel stadigvæk underordnet storkapitalens vækstambitioner. Det kan godt være et lidt gammeldags sprogbrug fra 70'erne eller 80'erne, men har de alligevel en pointe? Jeg tror, det er dækkende sprogbrug. Altså, vi skal huske på, at vi har med så store koncerner at gøre, som har så stor betydning for landets samlede økonomier, at ja, du kan gå ind og stille krav til dem, men du skal jo gøre det på en måde, så de har lyst til at blive i landet, for eksempel med produktion. Når VW har omkring 270.000 ansatte bare i Tyskland, så er det jo også et spørgsmål om, at der er skabt nogle forudsætninger, der gør, at de vil blive der. Det har været en diskussion igennem årene, også for VW, der er presset på omkostninger. Og skal de så rykke ud? Skal de rykke til nogle af de nære østeuropæiske lande, som måske har lavere krav? Så det er jo den afvejning hele tiden, som du må tage som land også, at du stiltigende, direkte og indirekte, bare acceptere, hvad det er, der foregår. Ja, den her kritik af storkapitalen og dens spillerum, og det, at den måske har lidt for frie tøjler, fylder den også i Tyskland? Ja, det er et spørgsmål. På en måde kan man argumentere sådan, men på en anden måde må man sige, at igen, Volkswagen er jo som sagt delejet af Niedersachsen, og så det er politikken, som ikke tager ansvar, så det er tillidsrepræsentanter, som har også en stor magt i Tyskland, og det er jo normalt de, som, altså i hvert fald hvis vi snakker nu i det her klichétermer, som man ikke forbinder med det store kapital, men som imod side, og de har også svigtet ansvar, så det tror jeg, det er lidt fornemt at bare sige, det er et problem. Måske, hvis Volkswagen skulle have været
helt ejet af småkapital, altså det vil sige, altså virksomheder som, eller fonde, som ejer op til 5%. Måske det skulle være meget bedre, det skulle være meget bedre checks and balances, hvis det ikke skulle have haft delstaten. Altså, det tror jeg lidt fornemt at argumentere kun på den måde. Ja, for lønmodtagerorganisationerne kunne også have råbt vagt i gevær. Så lad os lige kort runde den her undskyldning til sidst, Peter Subli Benson. Jeg synes jo, at det er lidt underholdende her, nu vi har talt om grundighed, at Volkswagen sådan set i sin undskyldning bringer ordet grundighed ind. De siger, at alt skal frem i lyset, og det er grundighed og ikke hurtighed, der kommer i første række, som lyder den danske annonce. Hvad tænker du om det? Jeg synes sådan set, det er fint, at de med ret få ord og sådan rent retorisk for vist, at de accepterer, at de har gjort i nælderne i virkeligheden. Og du synes, det er fint, de tager ordet grundighed i brug her, du altså selv har pointeret, er blevet et belastet jeg ord? Synes det, jeg synes, det er ualmindeligt pushigt, men jeg synes sådan set også, der er en tone i det, de skriver, der viser, at de i hvert fald påtager sig ansvar. Og så er man jo i gang, kan man sige, ikke? Ja. Clemens Bomsdorff, hvad vurderer du skal til for, at man rent faktisk, og det er jo målet med de her annoncer, genskaber noget tillid og rejser sig? Det er i hvert fald åbenhed, grundighed, hvis man vil sige det, og som Peter sagde før, at man nu har en chef, som har været så langt i virksomheden. Jeg kan godt forstå, at de nu har valgt ham, fordi i det her situation tager jeg måske lidt langt for at få en ydefra, som har arbejdet i en anden virksomhed, skal først gå derfra. Men på en lang bane må man nok tænke over at omstrukturere virksomheden på en måde, at man får en lidt ny management og nye idéer og folk, som tør at kritisere ind. Og der er lignende annoncer i tyske aviser, forstår jeg? Ja, på en måde synes jeg faktisk, det er lidt bedre, fordi var forstyrret mig helt lidt på det her annoncer, at den der ikke hurtighed, altså det lyder som lidt, okay, det tager nok lang tid, og måske har jeg glemt det, inden vi kommer med det der sandheden, som står bag problemet. Ja, vi når desværre ikke mere, Peter Subli Benson og Clemens Bomsdorff. Tak fordi I kom her. Ja, det kan godt være, at grundighed, ordentlighed og kvalitet ikke længere er en dækkende beskrivelse af den tyske bilindustri, men jeg synes i hvert fald, det passer meget godt på min kollega Niels Krause-Kjær, som i morgen overtager nøglerne her til studiet. Tak for i aften. Om lidt går